I dag begyndte dronning Margrethe og prins Henrik et 6 dage langt besøg i USA, som skal styrke de dansk-amerikanske erhvervs- og kulturrelationer. Her ankommer dronningen og prins Henrik til den danske ambassade i Washington, der bød på middag og en alternativ balletopvisning i gårdhaven. Tidligere på dagen besøgte dronningen også Museet for Amerikansk Historie. Og Steffen Gram, hvor meget er amerikanerne så optaget af, at de har det danske regentpar på besøg? Dem, der interesserer sig for kunst og kultur, de er selvfølgelig interesserede, og der var et stort opbud på ambassaden i går. I dag er der en stor, i aften amerikansk tid, en stor forestilling i Kennedy-centret, hvor den kongelige ballet optræder. Men det er også nok så meget erhvervsfremme delen af rejsen. Prins Henrik har i dag været på besøg på en dansk virksomhed, Miltech fra Ulfborg i Jylland. Og det besøg har fået omtale blandt andet lokal Fox TV, NBC var der, og det har man skrevet om i Washington Post. Så lad os lige se, hvad det var for en virksomhed, Miltech fra Ulfborg, som prins Henrik besøgte i dag. Det kunne have været Ulfborg, Vestjylland. Prins Henrik besøger en lille progressiv dansk virksomhed, skabt på en god idé. Men vi er i Virginia, USA, hvor Miltech fra Ulfborg satser og satser stort. Vores strategi på den lidt længere bane, altså over de næste 4 år, det er, at vi gerne skulle have startet 35 til 40 franchise-dage op her i USA, hvor vi går med en lille ejerskab med 10%. Miltech producerer og leaser hydrauliske affaldspressere til store og små kunder. I USA for eksempel til Toyota, det amerikanske postvæsen til Marriott Hotelkæden, og så til små firmaer, der skal have deres affald væk hurtigt og billigt. We are both proud and honored that your Royal Highness could find the time in a busy time schedule to come and see us. Det er derfor, prins Henrik er taget på besøg hos Miltech USA og ikke Miltech Ulfborg. Han er her for at promovere dansk fremtid, eksport af snille danske produkter. Are you ready? I'm ready. Og ideen bag Miltech matcher amerikansk mentalitet. En brugsuddeler bliver træt af ikke at kunne komme af med sit alt for store affald, så opfinder han og en bekendt den hydrauliske presse, tager patent og opererer 19 år senere i 30 lande. I think it's a fascinating story about somebody who had an idea, and I think we're all better off that he chose to pursue it. Og fra regentparet i USA.